Aarhus Rundt. I lighed med andre tidligere borgmestre er Louise Gades portræt blevet malet. Og efter hendes eget ønske er opgaven løst af kunstneren Erik A. Fransen. Maleriet er netop afsløret ved et arrangement i byrådssalen på Aarhus Rådhus. Mine damer og herrer, velkommen. Kære Louise, kære Erik, kære gæster. Det er jo ikke så ofte, at der afsløres portrætmalerier af tidligere borgmestre her i byrådssalen. Men lige om lidt, så sker det, og så har vi i olie og blære et håndgribeligt bevis på, at også du, Louise, har været borgmester i, og ikke mindst for Aarhus. Og at du nu også på denne måde er en del af byens officielle historie. Du var medlem af byrådet i næsten 16 år, og har sat et utal af rekorder i netop denne sag. Blandt andet som yngste medlem af Aarhus Byråd nogensinde, da du blev valgt i 1993, som yngste borgmester i 2001, og som den første kvindelige borgmester i Aarhus nogensinde. Du er på flere måder med rette et forbillede for mange mennesker. Portrættet af dig, som vi sammen skal afsløre lige om lidt, synes jeg rummer dig på smukkeste vis. Det vidner om en moderne og stilsikker borgmester med kant og i dette tilfælde bordkant. Maleriet leverer fortællingen om en borgmester af tiden, men samtidig også om en kvinde forankret i stærke traditioner og værdier og med rødder i historien. Billedet viser også en kvinde, der fint passer ind i rollen og rammen, men som samtidig har sin egen integritet og personlighed og ikke er bange for at bryde ud af rammen, når det er det, der skal til. Du har altid været og er fortsat drevet af et kolossalt engagement med fokus på forandringer og forbedringer til gavn for byen og borgerne. Det er ikke tilfældigt, at kommunens værdier, troværdighed, respekt og engagement blev skabt i din borgmestertid. Og det er heller ikke tilfældigt, at værdierne fortsat fremstår levedygtige og tidssvarende. Jeg vil samtidig fremhæve, at du på forbilledlig vis var en værdig repræsentant for byen og altid har haft øje for at varetage Aarhus interesser på allerbedste vis. Til kunstneren bag maleriet Erik A. Fransen vil jeg også sige tusind tak for indsatsen. Du har leveret et fantastisk flot billede, en imponerende komposition, som jeg synes yder Louise fuld retfærdighed, og som klart leverer fortællingen om den unge, stærke kvinde, der stod i spidsen for vores by. Til højre eller til venstre? Sådan. Dernæst så må jeg sige, at det at blive valgt til borgmester, og derefter at have tiden som borgmester, det var for mig på mange måder grænseoverskridende. I enhver henseende, kan jeg vist godt sige. Men at skulle stå her i dag og skulle afsløre mit eget portrætmaleri, det er om muligt endnu mere grænseoverskridende for mig personligt. Her kan jeg i høj grad se mig selv i maleriet, og så slap jeg for guldrammen. Jeg er også rigtig glad for, Nicolaj, at jeg fik lov til at vælge Erik til at udføre opgaven. Og jeg er meget lykkelig for, at du, Erik, turde påtage dig opgaven. Det har betydet rigtig, rigtig meget for mig. For dels så er det jo ikke nogen hemmelighed, at jeg synes, du er en fascinerende kunstner, der siger mig en hel masse. Og dels er der for mig også en stor del symbolik i, at det netop er dig, Erik, der er kunstneren. Og en symbolik, som endte med at blive større, jo længere vi kom frem i processen, end det var, da vi startede. Til sidst
Der vil jeg gerne bede dig komme herop, Erik. Jeg ved godt, du er enormt selvudslættende og ikke kan lide at være i centrum. Men det tvinger jeg dig til nu, fordi nu plejer det at være dig, der glæder vi andre med din fantastiske kunst. Og ikke mindst for dit særlige kendetegn, blomsterne, som du er i stand til at vise i, ikke mindst i den fantastiske, smukke forgængelighed, som du ynder at skildre. Så jeg kan ikke sige stor nok tak til dig for det resultat, du har skabt her, men jeg kan sådan symbolsk vente om at sige, nu plejer det at være dig, der giver vi andre blomster, så jeg vil gerne have lov til at give dig en stor buket blomster som tak for det, du har betydet for mig i den her proces, og med det resultat, du har fået ud af det.